Og det er for bag skorstenen. Det nummer, der har lagt sig i spidsen. Kom så, Bertram! Kom så! Flot, Bertram! Flot, Bertram! Stille og roligt! Stille og roligt! Det er godt, Bertram! Flot, flot, Bertram! Bliv ved, Bertram! Giv den gas! Kom så, Zacharias, bliv ved! Han hedder Markus. Markus ligger lige efter på en anden plads, og Zacharias kommer på en tredje plads, og alle de andre kører. Kom så, Bertram! Bliv ved, Bertram! De her unge herrer. Bliv ved, Zacharias! Super flot BMX. Flot, Bertram! Kør! Bertram ryger først ind over sin store hånd til Bertram.